Okay, mine damer og herrer, nu skal jeg spille en gameplay af GTA 5 til en speciel en. Det er Isak. Okay. Ja. Jeg gik ind i sådan en ting, og nu står der en loader, jeg har lyst til. Skål lige lidt op. I got you that stuff. Oh, great. Where's your wife? Mrs. Thornhill, she's not my wife. She's got a husband and 2 lovely kiddies at home. Det er med efter ham, mand. Jock, get in. Hurry, we're going to lose him. He's taking a left turn down the high street, Jock. Did you ever imagine we might get a private audience with Al Di Napoli? Only in my wildest dreams. All those nights spent role-playing in Mother's utility room. If only we'd known. I loved him in The Redeemer. Oh, Nigel, do your Al Di Napoli line. This is turban warfare, motherfucker. It's a Whoa! Oh dear. Oh, shit. Must think we're the higher car. Shit. Poor Jock must think we're batted. Oh, Efter ham. silly. I hear that behind his charitable public face, Tino, he's stille din the gamle mand. right wing, Wow! One can but hope. liberal in the bedroom, conservative at Whoa. the border, Mrs. Thornhill. I love this Whoa. country. What on earth will we feed the man? I hadn't even thought of that. You probably Wow! find out. He's going into the car park. The car park. No worries, mate. Oh, I hope he likes us. Ui! How could he not? This lockup you prepared sounds charming. Maybe I should have driven. Okay. Oh, my giddy Hey, Super, kør ordentligt. Okay there, Oh. little crazy cakes. My prostate has taken Wow! quite Kør nu ordentligt. You have to lower the tone. Glad to see you on the proper side of the road, dear. Kør nu ordentligt, mand. Jeg er efter ham, Isak, du. This level of derangement? Wow! Kør han ind i hospitalet, han er syg i hovedet. Shit! Oh, fuck. Oh, shit, men han er sgu da syg i hovedet, ham her. Wow! Ah, shit. Okay. Ah. Bloody hell! Wow. Nå, okay, Isak, vi fik sgu fanget ham. Would you like me to Ah, escort Det your var noget af en guest honor to ordentlig en, du. Well, if you don't mind. Oh, come here, you. Come on. Okay, damer og herrer. Eller, Isak. Vi fik fanget ham den anden der, men nu prøver jeg tilbage til ham her. Ah, stimulants. Okay. Lad os tage bilen. Kører vi lige hjem. Hjem. Wow! Jeg tror, jeg bruger den her er ret sikker. Ja, der. Ryk der! Oh shit. Aha. Dydyt. Det er hvor jeg bor, Isak. In this house, I live. Okay. Det er jeg bor. Det er min racerbil. Det er min racerbil, Isak. Den er fed, hva'? In case you're wondering. Okay. Den gør lige om på at skifte til noget andet tøj. Okay, change clothes. Mask, no pants, yes. Tank tops. Hold det. Nu er vi på banen, du. Lad os gå ud og lave lidt sjov med de der ting der.
de der damer og sådan noget. Og mænd, de sjove at dræbe. Og damer, de sjove at svine til. Så bliver de sure. Wihoo! Wow! Okay, undskyld. Wow! Okay, vi kører lige hjem i min garage. Okay, come on, Michael. Ui. Wow. Har du til med? Hvor er ikke gammel? Åh, bak. Åh. Oh, man, that. Oh. Hello. Døde han virkelig af det? Nå, okay. Løb for satan. Okay, han døde ikke. Og lige om lidt skal Annika spille en anden episode. Så jeg tror, vi slutter den her. Men jeg Okay, nu er det min lille søster, der spiller. Vicky, kan jeg ikke køre ind på en motorcykel? Nej, kan det være her. Jeg vidste, Det er min lille søster, der spiller nu. jeg troede, det var grøn. Så det er en rigtig racerbil, så. Okay. Og nu skifter vi lige til hendes mand. Nej, det her tøj skal jeg på. Ja. Og den bil er pæn. Må jeg prøve den motorcykel? Ja. Var det ikke den, jeg havde? For jeg vidste til at købe motorcykler. No fucking profit. Wow, Annika. Nej, det var banditten. Det var ham og Isak, vi var efter. Det er banditten. Kom her. Nej, det er ikke. Og der er han færdig. Det er ikke. Wow. Ej, det er ikke. Okay. Sådan Isak, så fik vi lige banditten igen. Vicky, jeg tror altså ikke, det er ham. Jo. Ej, nu kom der altså politi efter mig. Okay, den kan jeg ikke købe. Nu vil jeg bare måske køre hen. Okay, du er polisen i røven. Politi i røven. Shit. Vicky, jeg ved ikke, hvor jeg skal køre hen. Wow. Vicky, jeg ved ikke, hvor jeg skal køre hen. Men du skal ikke køre derhen. Og motorcyklen må ikke blive væk. Nej. Men det er lige meget, for det går i stykker. Wow, kør nu ordentligt, mand. Wow. Der er ikke politi efter dig. What? Wow! Du skal ikke følge efter den lille. Okay, klar. Okay, nu er der Annika, der spiller.
Og den kan du godt, du der kan hurtigt. De kan. Wow. Skal passe på. Laver den mand. Nej, de kan. Jamen, det er for sent. Lad være med at ramme lykke. Det var nemlig heldigt, det der var. Ikke til shit. Er det igen? Wow. Styr er det igen. Ikke mere. Ikke mere. Hallo. Hvad? Hvad er det ikke? Du skal ikke stå og grine af det, mand. Prøv lige at se, hvordan du kører. Wow. Så er vi blevet nødt til at ende episoden her. Det var Annika, der spillede. Nu er jeg tilbage. Som vi så sidst, var vi ham her. Altså. Ham her. You'll be digging your own grave when I'm done with you. Ham her. Det var ham, vi skulle ham den anden. Okay, drenge. Eller, okay, Isak. Det var bare lige postbud. Eller, ikke postbud, min mor. Okay. Så vi skal... Brainless fool! Hey, my fault. You fool! Listen, even your parents can't stand you. Oh. Isn't that right? Taxi! Oh, right in the fucking head. Oh, hey. Oh. Okay, gangster. Shit. Oh, shit. Okay, Isak. Hold da bare lige lidt for øjnene. Okay, jeg tror bare, jeg løber. Shit. Okay, ikke med skikkevær. Bare run. For satan. Løb. Det var ikke så klogt.